Hvornår fik du lysten til at lave hiphop musik? Det startede, da jeg var 9 år gammel, tror jeg, med et Høskes Hoslers nummer i radioen. Og det bangede jeg for vildt til det der, så jeg tænkte, at det skal jeg gøre. Det vil jeg. Og så 4 år efter, der havde jeg skrabet nok sammen til et lille hjemmestudie, og bum, bum, bum. Så var der hiphop musik i hvert fald hjemme på værelset der. Yeah! Hvilken kunstner inspirerer dig mest til at lave musik? Ja, det kan umuligt kun være en. Altså, Bob Marley, bare fordi han altid har været der for mig. Og Charlie Tuna, hvis det kommer til rap, han kilder bare alle de rigtige steder for mig. Det er yes baby. Ellers så er det alle de danske rapper og beatmaker derude, det er nok det, der inspirerer mig allermest til at lave endnu mere, og fucking masser af kærlighed, y'all. Hvad er din forventning til fremtiden? Personligt forventer jeg 2 udgivelser som solist, 1 udgivelse med På Trods, og 1 udgivelse med De Tre Måske Flere. Og så forventer jeg en helvedes fuck masse larm fra fagladen og et jam eller 2 eller 3. Det er så bare det her år. Jeg fuck. Ellers så forventer jeg bare masser af hiphop, yo. Peace.